God aften og velkommen til. Jeg taler om meta og psoriasis. Når man har psoriasis, så har vi også det, der hedder terapiplanen i meta. Og det handler om, at vi vil rigtig gerne se på de følelsesmæssige temaer, som jeg taler ind i lige om lidt. Og så vil vi også gerne, vi vil gerne gøre nogle andre ting også. Og gøre noget, som man ligesom kan gøre for sig selv. Så derfor, når vi taler psoriasis, så kan det være godt at få hjælp af en, der ved en masse, er uddannet inden for kost for eksempel. Det kan være godt at se på sit stressniveau. Det kan være godt at se på søvn. Hvor meget søvn får jeg? Får jeg nok at drikke? Hvordan er min aktivitet? Kan jeg styrke mit immunforsvar? Og det følelsesmæssige, vi kigger på, det er underhuden og overhuden. Underhud og overhud, det er jo ligesom ud over det hele. Vi er pakket ind i underhud og overhud. Det ene temaet for underhuden, det handler om beskyttelse. At jeg beskytter mig selv mod tilsvielse, besydling, angreb. Man kan føle sig angrebet af nogen, og man kan også angribe sig selv. Overhuden handler om kontakt, eller kontakt vi ikke ønsker at have. Vi kalder det en separationskonflikt, og så det handler om adskillelse, men det vi også skal huske, det er begge sider af mønten. Så det kan både være noget, jeg ønsker kontakt med, jeg savner en kontakt, og det kan også være noget med, at man ikke ønsker kontakt til den relation mere. Og så har vi noget om placering også. Så placering betyder noget. Og man kan gå til det på forskellige vis. Nogle har psoriasis på albuerne, hårbunden, på ryggen, på ballerne, i knæhæserne. Det kan være alle mulige forskellige steder. Man kan ligesom kigge ind i det på to måder. Hvis man starter med at kigge ind i sin psoriasis, så se på, hvor er symptomerne værst lige her, lige nu. Så man ligesom får adresseret mit største problem lige nu i forhold til psoriasis. Og får afklaring omkring det. Man kan også gå tilbage og kigge. Så de symptomer, jeg i dag betragter som psoriasis, de første tegn på det, hvor på kroppen var det? Så man kigger tilbage. Dengang har man sikkert ikke fået diagnosticeret det som psoriasis. Man kan jo have noget hudnåde, og så er der noget, der kommer noget, der forsvinder noget. Og så efter noget tid, så får man det diagnosticeret som psoriasis. Så når vi taler ind i placeringen, så kan man kigge på, hvad er de værste symptomer lige nu. Dem vil jeg gerne have noget afklaring i forhold til. Eller hvor startede det? Og det ene udelukker ikke det andet. Det kan være, man starter med de værste symptomer lige her, lige nu. Og så går man tilbage til at se, hvor fik jeg først de første symptomer. Og i forhold til temaet med underhuden, det her med beskyttelse. Vi beskytter os selv, vi pakker os selv ind. Man kan også betragte underhuden lidt som læderhuden, vores læderbrynje. Så den beskytter os. Temaet er beskyttelse. Og den gror så ligesom tykkere, når vi skal beskytte os mere. Et vigtigt element i psoriasis er, at vi kan selv være den, der holder problemstillingen i gang. Fordi vi ser det her psoriasis, og så tænker vi, det ser godt nok også frygteligt ud. Eller man angriber sig selv,
Fordi det med alle mulige præparater, eller hvis man har det i hovedbunden for eksempel, og man klør, krasser efter det, så man helt konkret angriber det med præparater, med sin klør, eller med sine tanker. Og det kan ligesom holde gryden endnu mere i kog. Og det kan virke lidt underligt, at man sådan skal jeg elske min psoriasis. Man kan måske starte med at finde fred med de symptomer, man har. Og der kan man arbejde følelsesforløsende med. Der er mange forskellige følelsesforløsende metoder, hvor man kan få fred med de symptomer, man har. Hejsa, du har lige set et uddrag af en længere video, som jeg har liggende på min medlemsvideoplatform. Det her er YouTube. Her er der gratis videoer, som du kan se. Og på den her videoplatform, du kan købe dig adgang til, der ligger der masser af videoer. Dybdegående videoer om metasundhed, human design, de 5 tibetaner og andet. Og der er også grundkurset i metasundhed ligger der. Og grundkurset i human design ligger også på den videoplatform. Du kan se mere hernede under, se alle de videoer, du får adgang til. Metafys videoplatform, der er et link i beskrivelsen under den her video. Har du lyst til at hjælpe mig med produktionen af de her videoer, udover du kan være medlem af videoplatformen, så kan du abonnere på min YouTube-kanal. Det hjælper mig til at få de her videoer ud. Så har du haft glæde af nogle videoer, så klik abonner og måske en tommel op. Ha' det rigtig godt.